Vi prøver lige noget nyt, ikke? Jo. Se det her kort. Hov, det er lige rigtigt. Det er en elefant gående på vejen, helt alene. Ja. Sådan kan jeg godt have det nogle gange. Som elefanten eller alene på vejen? Begge dele. som elefanten, som skal tage det tunge lod, men også alene på vejen. Begge dele. Okay. Ja. Ja. Nu spørger du ikke mig, så jeg svarer selv. Ja. Ja, men jeg kommer tilbage til Nepal, ikke fordi jeg så nogle elefanter, men fordi den der regnskov, eller hvad det er bagved, og den der lange vej, grusvejen at gå, og jeg savner det lidt en gang imellem, og jeg vil gerne tilbage et eller andet sted. Og hvad gør det, når du tænker det? Jeg tænker, at jeg bliver glad og varm indeni og sådan noget. Jeg har lige talt om det med Elisabeth her til morgen, og eller var det i går, det kan jeg ikke huske, og fortalte om turen til Nepal, der noget af det og så videre. Og kigger jævnligt billeder derfra. Ja. Og hvordan har det beriget dig at være i Nepal? Helt vildt. Altså glæde, mangfoldighed, rummelighed over totalt fremmede kulturer og finde ud af, at muslimer og hinduer og hindier og kristne og ateister og hvad ved jeg, sagtens skal leve sammen i fred og fordragelighed. Sådan, i hvert fald på grund af religion, hvis der er noget, så er det på grund af politik, og sådan er det jo altid ofte. Ikke? Og hvordan bruger du det i hverdagen? Hvordan jeg bruger det? Nu er det dig, der interviewer mig. Godt. Ja. Jamen, det bruger jeg ved at være fokuseret på det at være rummelig. Jo. Ja. At det er fandme vigtigt, at man skal ikke nedgøre folk, fordi de har en anden tro, eller går med tørklæde, eller ser sorte ud, eller et eller andet. Og hvor rummelig skal vi være? Meget mere, end vi er i dag. Det kan man jo ikke sætte tal på. Nej. 22,8%, ja. Vil jeg have sagt. Mere rummelig. Meget mere. Så, hvad tænker du? Det er jo ringe og guld og ædelsten og sådan noget. Jeg så i går aftes i TV en, der havde fundet et armbånd nede i Storstrømmen, og hvor glad og begejstret han var for det. Men han ville i virkeligheden hellere have fanget den her gedde eller skalle, eller hvad han nu fiskede efter. Så vigtigere var det ikke, men han får trods alt en findeløn på omkring 10.000 kroner, så det er jo fedt nok. Og dit liv i forhold til de her slebende sten, eller? Ja. Nej, altså jeg går ikke meget op i smykker, som du kan se, altså, og det gør den bedre halvdel jo heller ikke, så det har ikke så meget med det at gøre. Men hvis du skulle se bort fra smykkerne og putte noget personlig menneskelighed på, hvad ser du så? Diamanter, jamen jeg ser i virkeligheden noget patina, altså jeg kigger over på den, for jeg kan ikke se. Ja. Jeg ser noget patina, altså, og det er godt at ældes med, altså det skal vi heller ikke være bange for, vi skal ikke gå og lave om på os selv, og få større bryster eller noget andet og repareret, altså vi er som vi er, og der er en skønhed i det også. Mm. Og fordi der er en masse ridser og buler, kan jeg se, og den er ikke meget ens i formen, den er meget krøllet i virkeligheden, altså det synes jeg passer rigtig godt til den måde, jeg måske i virkeligheden ser mig selv, at jeg fandt mig i orden, selvom jeg har nogle buler her og der, og one pack og så videre, ikke? Det synes jeg er fedt, ja. Nå, hvor godt. Hvad giver det dig? Nu valgte du den der, hvorfor gjorde du det? Det var tilfældigt, men noget med vores forskelligheder, og de her slebne og uslebne kanter, lidt det samme faktisk. Ja. Hvad siger livet dig? Det var et stort spørgsmål. Ja. Jamen det siger jo ufattelig mange ting. Altså at nogle, om det er samfundet, det ved jeg ikke, men nogle der forsøger at trække en kompliceret tilværelse ned over hovedet på mig. Mm. Eller på os, men på mig. Jeg er nødt til at tage udgangspunkt i mig selv. Hvad gør du og, så? Og i virkeligheden vil jeg hellere gøre det så simpelt som muligt, altså og så enkelt som muligt, og koge det helt ned til det mest basale, hvad det så end er, for det ved jeg jo i virkeligheden ikke. Nej. Jeg har oplevet det på nogle af de ture, jeg har været på, hvor der ikke er noget fjernsyn, der er ikke nogen radio, der er ikke noget telefon, der er ikke nogen regninger, jeg skal forholde mig til. Jeg skal forholde mig til at sove, spise og gå. Og så være til stede i det, jeg er i. En sådan dag på kontoret, det er 30 km på en støvet landevej inde i Spanien eller i Nepal. Det er at finde en eller anden seng at sove i, eller noget at sove i. Og så have noget at spise og drikke. Og så opstår der det tilbage, er der så det mest vigtige. Og det troede jeg virkelig var at finde ind til mig selv. Ja. Alene og så videre. Men det har det ikke været. Det har været at finde relationer. Mm.
og udvikle mig på den måde, altså komme i dybden. Og når man går med en menneske i 14 dage eller halvanden uge, det samme menneske, 24 timer i døgnet, og der er ikke noget andet, man skal forholde sig til, der er ikke nogen andre mennesker, der er ikke noget andet, du kan bare sætte dig i sofa og se tv eller noget som helst, så kommer man altså ind i bag kernen, hvis man kan sammen, ellers er man jo heller ikke sammen i 14 dage i 24 timer i døgnet. Og så bliver det dybt, fordi til sidst så har du fortalt den historie, du har at fortælle, ja. Og hvad så? Hvad skal du så sige? Hvad skal man så sige? Eller gøre? Ja, og så er man nødt til at enden, altså lade facaden krakelere, ja. Eller også må man skilles, så kommer man til sit igen, og så finder man ny at snakke med, måske 5 minutter, eller 2 timer, eller 3 dage, men hvis man bliver ved, og ligesom insisterer, at der er den rum til at være sig selv, så kommer man altså rigtig dybt ind i, og så oplever man et juhu-felt agtigt. Altså det her, det er fandme for fedt. Og så er det svært. Det er større. Jamen det er meget stort, og så er det svært at forlade det igen, fordi man vil ønske, selvom man har været i gang 14 dage, og selvom du har, på de 14 dage har gået 500 km og har oplevet det samme, så har man ikke lyst til at stoppe. Man kan virkelig fortsætte altså ud af den vej, men nogle gange så skal man altså. Og hvad for nogle ressourcer brugte du så på, selv når du ikke havde lyst til at skulle tilbage, men gjorde det alligevel? Hvilke ressourcer jeg brugte? Jamen jeg brugte vel ikke, altså jeg gav jo slip, jeg brugte ikke nogen ressourcer. Den ressource, det var at give slip, ja. Var ikke at holde fast i noget og sige, jamen jeg flyder bare med i virkeligheden, ja. Ikke? Ja. Og så må der jo komme det, og så må det gøre ondt, eller gøre godt, eller gøre begge dele, eller hvad det nu er, der dukker op. Og så bare acceptere, det er der. Så det du har fundet ud af, tænker jeg, eller hører jeg, det er at skabe menneskelige relationer. Ja. Det er vigtigt. Ja. Ja. Kan man skabe relationer til noget, der ikke er menneskeligt? Nej, men i forhold til ikke at finde ud af dig selv. Altså, hvor jeg finder ud af, jeg har fundet ud af, at jeg udvikler mig bedst selv. Ja, ved. Sammen med andre. Ja, fordi ja. Så får jeg identitet, jeg kan spejle mig. Ja. Jeg får en identitet, jeg kan spejle mig opad og kaste en bold opad, hvis den kommer tilbage. Jamen, så bliver jeg forhåbentlig klogere på mig selv, men jeg får jo også en eller anden modreaktion, ja. Eller medreaktion, ja. Som jeg så kan forholde mig til og sige, nej, det var skide godt, eller det var måske ikke så skide godt, eller... Der er altid, på det jeg sender ud, vil der altid komme noget tilbage, ja. Hvis der er en at gøre det til i hvert fald. Ja. Spændende. Meget spændende. Ja. Så derfor vil jeg afsted igen. Ja. Det vil jeg rigtig, rigtig gerne afsted igen. Og... Så du skal ud i verden, tænker jeg, eller Nå. Finde rum til de her ting? Ja. Nej. Ja. Men jeg skal jo ikke komme ud i verden, for jeg tror godt, jeg kan finde det i baghaven. Ja. Altså, jeg har været på Herrevejen også et par gange. Nu den ene gang sammen med min datter. Og også sammen med hende finder jeg jo også noget, fordi jeg er jo 24 timer sammen med hende, og vi bare går, og det bliver monotom, og det at være monotom giver jo også en meditativ tilstand. Altså, også selvom det kun er på en stykke landevej i Jylland. Det behøver ikke at være med Mount Everest eller Annapurna i baggrunden eller Santiago 300 km forude. Så den tilstedeværelse, den energi og den intensitet, ja, selvom det er totalt afslappet, så er der stadigvæk intensitet, fordi alle sanser bliver skærpet, for der er ikke noget støj. Og det er jo det, der er vigtigt. Der er ikke noget støj, som er noget uvæsentligt støj. Mm. Så når du er i det rum og har den oplevelse, hvem er Niels så? Jeg tror ikke, man kan sætte ord på, hvem Niels er. Jeg kan ikke engang selv sætte ord på, det skal man opleve. Altså, og det er heller ikke vigtigt, hvem jeg er, altså sagt med ord. Det er en følelse i virkeligheden. Men det er livet at være den følelse. I den følelse? Ja. Ja. Fedt. Yes! Hvor er det godt, hvor er det pissegodt.